Det er en dansk festival, og altså, vores band spiller rigtig meget i udlandet. Så vi spiller ikke så tit i Danmark, så vi har glædet os rigtig meget til at spille her. Også, fordi det er lige ved Aarhus, og når vi har spillet, så har det tit været i København. Så det er rart at kunne få lov at spille her. Så vi glæder os rigtig meget, og vi har været rigtig tidligere for at komme til. Vi har ikke noget kampro. Vi har ikke sådan, at vi gør et eller andet vi lytter til, vi har sådan noget musik, som en lille playlist, måske på tre numre, som vi hopper rundt til inden, for at vi kommer i gang og bliver varme i koppen. Så jeg tror, at for tiden så er det noget John Maus og altid lidt Rolling Stones og starten her. Så det er meget varmt. Jeg glæder mig rigtig meget til at se Stone Roses. Jeg vil også gerne til Quiet Young Believers. De spiller vist nu. Jeg har nogle andre ting, jeg skal desværre, men det er tit, de spiller samme sted, hvor de spiller, så jeg håber på at kunne ramme det et eller andet tidspunkt. Så jeg glæder mig rigtig meget. Jeg synes, der er rigtig mange gode navne på Northside. Det er et rigtig godt program. Men jeg er desværre kun i dag. Tager ikke tilbage til København, Jeffrey? Nej, jeg tager tilbage. Men altså, halvdelen bliver, og halvdelen tager jeg tilbage. Vi er jo 6 mænd i banen. Grundkernen er mig og Lars. Det er os, der laver musikken. Lars producerer, hovedsangskriver, vi skriver sammen og laver det hele. Og så har vi bands, folk vi kender og vores venner, som spiller med os live på en sektion. Så vi står egentlig bag det, men det er ikke på den måde sat sådan i bås. Altså, det er meget frit. Det betyder meget for os at spille live og have energi sammen. Udstråle sig selv og være individer i et band. Og så bliver man ligesom mener, at sammen sig ret fri. Jeg har ikke nogen bil, jeg har lagt kørekort. Jeg har knaller. Jeg har en Velo Flex. Nu rejser vi rigtig meget, så vi tager mange fly, og vi har mange busser og biler. Og jeg cykler, når jeg er i København. Jeg kan også gå lidt til taxa. Kom på, hvor travlt man har, og hvor meget gear man skal have med. Så jeg tænker personligt meget over at være miljøvenlig. På alle mulige måder med os, og det er noget, og smid ud, og sæber, og ting og sager, som er også miljøvenlige og svane med. Og for mig selv også ting med noget hele helhed på. Så vi ved, at nu kan jeg ikke tale for hele bandets vegne her, så ved, nogle gør lidt hister her og der, men ja. Ikke fuldstændig sindssygt freaks med det, men helt klart tanke bag. Og vores plader også, kommer også igennem vores papir. Vi spillede sidste nytårsaften, det vil sige 2012. Aftenen, der spillede vi i Hanoi i Vietnam, hvor vi spillede ude foran operahuset i Hanoi. Midt, altså trafikken var blevet stoppet, der er jo helt sindssygt trafik ellers. Spillede vi udendørs, og jeg tror der var sådan 100.000 mennesker. Vi spillede sendt til 86 millioner live på TV i Asien. Der spillede vi nogle sange. Og så bagefter var der DJ's, og vi stod inde i midten i sådan en stjerne. Og dansede alle dem, der havde spillet til det show der, og folk havde ikke noget. Det var ret vildt, og sådan meget mærkeligt. Og så bagefter var lukket alt ned, så der var, man kunne rigtig gå ud efter klokken 1. Så fandt vi sådan en white trash smadderklub, hvor der var tis og lort ud af toilettet, og folk slog hinanden nærmest ihjel, og det var helt sindssygt. Altså, det var, så endte man jo tilbage på hotellet og købe rigtig lækker champagne, og det var det. Men det var sgu ærlig langt. Altså, jeg er det ikke fordi, jeg sætter vores musik på, altså sådan plade på, for nu skal jeg rigtig mere plade. Jeg har lyttet rigtig meget til det, fordi vi bruger lang tid på, når vi laver det, og lytte, og vi spiller meget og hører det. Og hørte også i radioen og sådan noget hjemme, hvor der spiller meget. Og jeg synes, altså det, når vi spiller, jeg bevæger mig også meget, når vi spiller, altså jeg kan rigtig stå stille til os på den måde. Jeg føler også, at det går kroppen på mig, og det føler, at det gør i alle bandene, der har det på den måde. Altså, jeg kan godt lide, at musik gør en kropslig. Og det behøver ikke være sådan noget, man er helt vild, men hvis du kan mærke det. Beat og trommer og bas, det kan jeg rigtig godt lide.
Det har I også. Er det bevidst, at I har det med? Altså, vi kan godt lide, når det går lidt i mellemgulvet, eller når det går lidt i hofterne på en hård måde. En mere tung måde. Det kan vi godt lide. Jeg er jo ret stor fan af de fire årstider. Jeg kan godt lide det danske vejr. Ja, du har, så er der sommer, som kan være rigtig varm, og vi har jo vand og skov og grønt og smukt landskab og kyl, uden det bliver for udeligt. Efteråret, hvor det er også en god tid, og vinteren og foråret, der springer ud, altså jeg kan godt lide det. Men nu, som sagt, jeg rejser ret meget, så jeg har fx ikke haft så meget vinter i år, fordi det har været i Vietnam og Thailand og USA, og så jeg har ikke rigtig haft den der sharp sneperiode. Det har endnu været bare lige sne. Og så har det været varmt. Så vi har spillet meget i Europa, her, hvor det havde været varmere, før det var varmt i Danmark. Så jeg synes egentlig, det er meget varmt. Det er svært, altså det der med, når det regner, fordi hvis det er en udendørs scene, og det blæser, så kan man godt blive sådan angrebet af sådan en ordentlig regnskyld. Og hvis der ikke er dækket ordentligt til, altså vi spillede engang, jeg kan ikke huske, hvor det var henne, men hvor det regnede sindssygt meget, men der var rigtig god stemning, men vores ting druknede nærmest, og det var også farligt at spille med ens gear, når det er rigtig godt. Og så er der, hvis man spiller i telt, og det regner, så kommer der alle folk i telt. Det er rigtig smart. Så det er altid et hit at spille i telt, selvom det ikke måske var den store scene, men den lidt mindre scene, så ender det med, at det var der bare rigtig mange mennesker. Så det kan altså godt være. Men altså, jeg vil da sige, at at stå op og blive fuldstændig skyllet igennem, og måske specielt en pige, kan man lige ordne sit hår, og mascaraen der begynder at løbe, ikke? Så det var måske ikke lige så sjovt, men altså, det er på en eller anden måde også meget, punk, hvis man kan sige det sådan. Jeg tror, vi tager alting bare, som det er. Nogle gange har det også været 40 grader, og man står i solen, altså, hvor altså, det er også er ekstremt. Hvor du kampsveder og er bange for at få et hedeanfald. Så det, begge dele kan være ikke så sjovt, men kan også være en oplevelse.